Så vi har valgt at tage i opgave 1, har vi valgt at tage i opgave A. Og det handler om de her 20 drenges højder, som er delt ind i de her observationer, som vi får tildelt i opgaven lige der i datasættet. Og når man kigger på hyppigheden, så er det ligesom, hvor mange gange de forskellige observationer de forekommer. Og hvis man kigger på den første, så forekommer den 2 gange. 2 gange. Og så efter det, så forekommer den 1 gang og 2 gange. Og nu vil vi bare fortsætte med at skrive det hele vejen ned. Og så har vi skrevet dem alle sammen op. Ja, hej Kirsten, så vil vi så fortælle om frekvensen, og frekvensen det er egentlig bare hyppighed. Regnet ud i procentvis og måned. Regnet det på det ved at sige hyppighed og sygelighed med antal observationer, som der er 20, og så gange 100. Så den første her, så har vi 2, altså antal hyppigheden, og så dividerer med antal observationer, som er 20, og så gange 100, og det giver 10. Og så gør vi egentlig bare det samme ved den næste, og det giver så 5. Ja, du behøver ikke at snakke med jer, du kan vist. Og så nu vil vi bare lige skrive resten hurtigt. Nu har vi så skrevet dem alle sammen, og det giver så 100% i alt. Yes. Så når man kigger på summeret frekvens, så er det ligesom at summere, altså plusse frekvensen. Så det vil sige, at når man starter med den første, så er der jo kun en at plusse med. Så det vil sige, at den er bare lige med den første frekvens. Og når man så går ned til den næste, så tager du den forrige frekvens og plusser med den nuværende frekvens. Så det vil sige, at det giver 10 plus 5, så skal den her være 15. Og så er det bare ligesom at gøre det samme hele vejen ned. Så siger man så 15 plus 10, og så giver det 25. Og så vil vi bare fortsætte sådan hele vejen ned. Og nu der har vi skrevet alle observationerne op, og som man kan se, så giver det 100 nede i bunden. Giver det. Du starter med. Okay, så hvis man kigger på vores pindediagram her, så har vi lagt på x-aksen vores observationer. Det er alle højderne her. Og så har vi lagt hyppigheden på y-aksen, som så er 1, 2 og 3, i det der kommer. Yes. Så når man starter hernede, så kigger vi på den første observation, som er 1,75. Og den forekommer 2 gange. Så det vil sige, at så kører vi bare pinden op til 2. Og så når man kigger på 1,76, den laver det 1 gang. Og så laver den her det 2 gange. Og det vil vi bare lige blive ved med at gøre. Så nu der har vi lavet færdigt med vores pindediagram. Derudover så kan man også finde typetallet, og det kan man se oppe i toppen, hvor typetallet er 1,78 og 1,88, da de er der 3 gange. Så det er det tal, der er der flest gange. Der er 2. Derudover så kan man også finde variationsbredden ved at tage største og mindste værdi og finde forskellen, og der er forskellen ved at sige 1,88 minus 1,75, hvilket gør variationsbredden er 13. Hej Kirsten, nu har vi så et trædiagram, hvor vi tegner den. Og så til at starte med, så hernede på x-aksen, så har vi antal observationer, altså højden fra 1,75 til 1,88. Og så på y-aksen, der har vi den summerede frekvens, som går fra 10% og helt op til 100. Og så måden vi tegner det her trædiagram på, det er ved den første ved 1,75, der er den summerede frekvens 10%. Så det gør du, der er jo allerede en linje her. Så går du ud til 1,75 på x-aksen, og så kører du op her til 10%. Og så kigger du på det næste ved 1,76, der er den summerede frekvens 15. Så kører du sådan her ud til 1,76, og så kører du ligesom op her, så vi er ved 15. Og sådan gør du egentlig bare resten. Så nu vil jeg lige lave det sidste. Okay, vi har så nu tegnet et trappediagram her, hvor vi kan se, at det starter fra 0, fra 1,75 ved 10%, hvor den fortsætter gradvist herop, hvor vi til sidst er ved 100%, som du kan se over på y-aksen, er ved 100% ved 1,88. Så det er så et trappediagram for den summerede frekvens. Jeg filmer.
Hej Kirsten. Vi slutter af med manér, og det gør vi ved at lige vise kvartilsættene. Og kvartilsættene, det er jo det 25%, 50% eller medianen, og 75%, som også er øvre kvartil og nedre kvartil. Så vi har tegnet nogle stiplede linjer, hvor man kan se, at den rammer på 25%, 1,78, hvilket vil sige, at under 1,78 ligger der 25% af datasættet. Og medianen rammer ret præcist her på 1,79. Og heroppe der har vi det øvre kvartil, som er 75%, hvilket vil sige, at 1,86 og derunder, det er 75%. Man kan også vende den rundt og sige, at 25% er 1,86 og derover. Yes. Det var det. Nu vil jeg regne variansen. Som man ser her, så er det her formlen for varians. Så det vil vi gøre. Ved at man starter med at tage den ene højde, eller den givne observation, minus med middelværdien eller gennemsnittet, sætte det i anden og gange med hyppigheden. Og det kan man se, det her er gjort her. Og nu vil vi speede det op, og så vil jeg skrive det hele færdigt. Prøver vi lige igen her, Kirsten. Jeg havde taget det hele og smidt det ind i hele. Sorry. Og så havde jeg trykket enter. Og så har jeg fået 391, egentlig så er der 8-tallet, 80. Det håber jeg er rigtigt. Det er sådan, jeg har fundet ud af det. Og så sætter jeg det for at finde standardafgivelsen i kvadratrod. Det her tal i kvadratrod, og det giver så, ja, det giver 19,79. Det vil sige 19,79, det er standardafgivelse eller afvigelse. Yes, det var alt. Nu vil jeg tegne en boksplade. Det jeg gør således her. Vi starter med at lave de her. Bang, bang. Hernede, der har vi mindsteværdien 1,75. Største værdien, den er heroppe. 1,88. Så vil jeg gå i gang med at lave sådan her. Kassen i midten, hvor at der er 75% her, 25% her, og i midten 50% eller medianen. Så hvis man kigger på den her fine tabel, så kan man se i den summerede frekvens, at her hvor der står 25, der er den 1,77 højden. Så det vil sige, at 25% eller derunder er, eller nede kvartil er 1,75. Kigger man så igen, finder 75, lige der, 1,85. Så kan vi sige 1,85. Øvre kvartil, så kigger man igen, 50%, den ligger her. 1,79. Yes. Nu har jeg skrevet det hele op, og nu vil jeg regne det ud.